Hej, Misha. Gå til det. Hej, Misha. Hej. Kom her. Kom. Kom så. Kom så. Ja. Dygtig. Kom. Er I så søde sammen, hva'? Hvordan kan man være der og her? Have they become friends? Chili rolig. Og det er fuldt ud det med de her på deres Hej. Ja, Chili, du bliver der. Chili, Misha. Ja. Chili, rolig. Hej, Misha. Hej, Misha. Chili, rolig. Hej, Misha. Chili, rolig. Misha. Chili, kom her. Kom her, Chili. Hej, Misha. Chili, kom her. Kom her. Misha. Er du så dygtig? Kom her. Kom her, Misha. Chili, kom her. Kom her, Misha. Kom her. Ja. Rolig, Chili. Rolig, det var du selv skyld i. Dygtig, Huni. Dygtig. Chili. Rolig. Dygtig. Dygtig, Misha. Rolig. Rolig. Kom her. Kom her. Kom. Chili. Styr dig. Dygtig. Så er I så sammen, hva'? Kom, Chili.